scoreriet. Nice. Ja, nu kan det gælde. Det sidste i den her til 8, det er Cecilia, Emeline og Johanne, og I må gerne holde jer klar. Ret hurtigt efter til 8, så starter vi i en ny klasse, og det er 4-5. Núna, ekki áðan. 15 sekunder. Jeg vil gerne lige bede alle, der står ved armen ind over hegnet, og tage den op bag ved hegnet. Det er mere sådan, at der ikke er nogen heste, der bliver bange. Så prøv lige at tage hænderne op bag ved hegnet. Hendurnar fyrir aftan, ekki vera með hendurnar á. Tak til rytterne. I må gerne tage skridt og forlade banen, mens vi får nogle karakterer.